Hej sammen, velkommen til den her video. I dag skal jeg smage på nogle nudler her, og jeg har min broman også kommet med. Hej. Og så har jeg også, vi skal simpelthen smage på nogle ordentligt creamy nudler, som vi selv har lavet på Sapan, og jeg har min far med. Ja! Ja, men jeg tænker bare, at vi skal komme her. 3, 2, 1, nu. Far smag. Kom. Du tager selv. Okay. Men de er ret stærke. Det får den også. Hey! Det smager godt. What are you doing, man? De er ret stærke. Ja. Ej, du beholdt den, mand. Hvad sker der, Oscar? Det er jo sindssygt. Ja. Så står af, far. Er det ikke stærkt? Tak, det er fint. Jeg smutter lige ud af den video, for nu skal jeg med have noget mælk. Men det var så simpelthen det for den her kanal. Så ses vi bare video i en anden video. See ya. Ja, hvad er det? See ya.